Ja. God morgen, damer og herrer. Klokken den er nu lidt i 6. Ved at pakke bilen for at sætte kursen mod Vejle til vores første teoritimer af de her 4 dage, som vi har intensiv jagtteoriundervisning i. I dag der skal vi til Vejle og være hele lørdagen her og hele søndagen sammen med de andre, som også skal tage jagttegn. Så det bliver ret spændende. Bilen den er ved at blive pakket nu. Vi har telt det hele med, sådan at vi kan overnatte dernede fra i dagen til i morgen, så vi nemmere kan møde op. Så det bliver spændende. Nu er det jo ligesom lidt virkeligt. Og vi glæder os. Sammen. Så er vi på vej til jagttegnsundervisning i Vejle, og vi er... Hvor mange minutter er vi forsinket, baby? Jeg ved ikke, en halv time eller sådan noget. Knap og nap for OB. Men ja, vi har ikke lige regnet med, at der er vejarbejde fra Aarhus Nord hele vejen til syd for Vejle. Det er 130-zonen. Den er simpelthen om til en 80 km i timezonen. Så det starter jo godt ud, men bortset fra det, så er vi klar til at skære noget jagtundervisning. Are you ready, baby? Oui. Oui. Let's go. Hvordan har første dag været til teori? Den har været mega spændende, men prøv at se. Ser jeg træt ud? Ja. Var det hårdt? Ja. Det var lidt hårdt. Det var sindssygt hårdt. 85% af teorien, det er... Kan ja, du nu? Vi har fået det meste ind, men... 85% kan du nu. Fra morgen til aften, det er aften nu. Og nu vil man tænke, nu skal vi ikke lave mere teori, men vi har fået lektier for. Så nu skal vi ind og handle ind, både til aftensmad her i Vejle, men så skal vi have hentet 2 flasker, så vi kan øve afstandsbedømmelse. Fordi det skal vi nemlig være klar til i morgen. Are you ready, baby? Let's do this. Så er vi færdige for i dag at få handlet til aftensmad. Og nu vil vi banke teltet op, sådan vi kan sove her i Vejle. Og være klar til i morgen, hvor vi skal have den sidste af den her weekends kurser. Nemlig den praktiske del, hvor vi blandt andet skal afstandsbedømme og alt muligt. Og det har vi faktisk lige været i gang med at træne nu ved at øve med vandflaskekast. Over hvor chefen hun sidder lige bag hende, er der en stolpe, der er lige nøjagtig. Hvor meget var det, der var? 24 meter herfra. 24 meter derhen. Og det skal vi sådan have en føling med, hvor lang 24 meter er. I forhold til at kunne lære at svare rigtigt på den afstandsbedømmelsesprøve, der kommer til jagtprøven. Men nu vil jeg få banket teltet op. God morgen, kære YouTube. Så har vi sovet i telt i nat her i Vejle, omkring Vejle, og skal nu til dag 2 på vores jagtkursus her. Men det pisser ned, kan jeg lige så godt sige. Det styrt regner, og det lyner, og det tordner. Så vi aner ikke engang, om vi kommer, om det bliver aflyst i dag. Chefen, hun snakkede lige om det her med, at man overhovedet må skyde os med på en skydebane, når det lyner og tordner så meget, som det gør. Jeg aner det ikke, men det ville da egentlig måske give god nok mening, hvis ikke man måtte. Så
Så lige nu, der ved vi ikke rigtigt, om det er daglyst eller ej, men vi møder op, og så må vi se, om vi får lov eller vi ikke gør. Og teltet her, det tror jeg lige, vi lader stå her på teltpladsen, indtil at vi har været derhenne, så vi kan stå og døje med det bagefter. Nu vil vi få pakket sammen, og så vil vi tage over og se, om ikke vi kan få lov til at gøre noget i dag, trods noget regn og noget tordenvejr. Hvad står menuen på, baby? Avocado-mad. Avocado-mad. Hold da op. Deluxe. Yes, you like. Yes, I do, baby. 45 kroner. Hold da op. Det var da ikke med i det. Det var billigt. Du har aldrig snart, det skulle koste. Du har ikke læst det med småt. Sands. Er det 90 kroner for sådan to mader? Ja. Hold da op. Men så er det slet ikke en drikkevand. Nå. Jeg går ud fra, at de her harbo-sodavand her, de er bare til fri afbenyttelse. Nej. Det er vel ikke sådan noget, hvor du er sat glas op, og så 45. Prisen, den siger jo, når man ikke har noget. Jamen, det er rigtigt. Tak, 45 kroner. 45 kroner. Hold da op. Det er billigt. Ja. Du må ikke spise det. Og når du er klar, så må du lade. Og hvad skal vi gøre for at være klar? Lader du med en i nederste kammer. Husk at holde på våben. Og træk du bare lidt tættere. Jeg sidder ved det på, du giver. Ja, nej. Vi har kontrolleret geværet. Det har vi sikkert. Ja. Kan jeg se igen? Nej, hvis du har kontrolleret våben over, så må du lades. Det må godt blive sådan en lille smule. Ja, men det er ikke. Ja, fint. Og så. Det er også en syg dag. Ja, det er en. Det er en forårsvarm, magtmad og sådan noget.
selv, jeg har. Lige nu der er vi ved den post, hvor vi skal lære at afstandsbedømme, og det gør vi ved, at ræven og gåsen er sat op, haren er sat op, fasanen og ænderne er sat op derude, og derover er rådyret. Og så står vi herover, helt herover, og øver os i at kaste. Og så har vi nogle punkter, hvor vi får sådan en fornemmelse af, herfra, så er de inden for rigtig rækkevidde af lovlig skudafstand. Og så er der også en post, hvor vi kan se, hvis det er for langt væk. Og det er det, vi står og er ved at øve nu. Det er sgu da træls, når man skal til at snakke, at man kan se, at man har sådan en plettet t-shirt på, hvor det ligner, man har savlet. Det har jeg nok også på et eller andet tidspunkt. Det er ikke lige nu i hvert fald. Det må have været her tidligere i dag, da vi var til jagtundervisning, at jeg har savlet. Men nu er vi i hvert fald kommet hjem til oasen igen, efter en weekend i Vejle i jagttegnens navn. Og det har sgu været sjovt. Pisse sjovt endda. Især her i dag, hvor vi havde den mere sådan praktiske undervisning, hvor det var, vi fik lov at skyde med haglgeværene, og vi havde afstandsbedømmelser, og egentlig prøvede sådan, hvordan det egentlig er at gå op til den del af jagtprøven, når vi kommer, forhåbentlig kommer dertil på et tidspunkt. Og ja, nu er man blevet den del klogere. Teoridelen, det var egentlig også spændende nok. Det er selvfølgelig altid lidt hårdt til sidst, når man sidder en hel dag og så bare tærper teori. Men effekten af det skulle være god, og det er også derfor, vi har valgt at gøre det på den måde. Det er jo sådan, at det her jagttegn, vi har valgt at tage, det tager man jo faktisk over fire omgange. Sådan en weekend som den her, og så er der en weekend lidt senere, hvor vi gør det samme igen. Selvfølgelig kommer omkring noget af det andet stof. Og så i mellemtiden, der har vi fået tilsendt materialet, som vi så øver herhjemmefra. Og så er man egentlig klar bagefter til at gå op, og så til teoriprøven og den praktiske prøve det hele, og så få sit jagttegn. Så det er sådan en kort, intensiv måde at få det på. Og det passer også helt perfekt, fordi sådan som os, der rejser så meget, som vi gør jo, er det faktisk nærmest umuligt, at kunne få et jagttegn på anden vis. Hvis man skal møde op hver uge eller hver anden uge, det kan simpelthen ikke lade sig gøre for os at være hjemme til det. Men her hos Jakob, som ejer jagttegn nu, der var det muligt at få sat det sammen, sådan at vi også kunne få lov at være med, og sådan at vi også kunne få lov til at få det her undervisning. Og der er jo nogle af jer, der tænker, jeg må få pokkerrejse i helt til Vejle, når I bor op ved Hals omkring Aalborg-området. Men det er simpelthen fordi, at de undervisningstimer, der passede ind i vores program i forhold til rejserne, det var i Vejle og i stedet for Aalborg. Fordi der er nemlig også mulighed for at tage det hos jagttegn nu i Aalborg. Der ligger det bare på nogle andre datoer selvfølgelig. Det kan jo ikke ligge på samme tid det hele. Og der er vi selvfølgelig ude at rejse, så vi var så heldige, at vi kunne få lov til at tage til Vejle. Vi kører jo gerne lidt ekstra, hvis at det er det. For os er en smut til Vejle eller København, det er ikke så langt. Så det var jo helt perfekt. Og nu er vi hjemme igen her i oasen. Den har jo været lejet ud, mens vi har været væk på Airbnb. Og jeg har lige været inde og inspektere det hele. Det ser fantastisk ud. Så alt det er dejligt her. Nu må jeg nok til gengæld hellere ind og skifte den her t-shirt her. Den er sgu da noget halvbeskidt. Og ja, så vil jeg ind og slappe lidt af.